Nødeknækkeren, skrevet af E.T.A. Hoffmann, oplæst af Richard F. Jacobsen. Onkel og nevø. Hvis nogen af mine højtærede læsere eller tilhører nogensinde er kommet for skade at skære sig på glas, så vil de vide, hvor ondt det gør, og hvor alvorlig en sag det er, fordi såret er så længe om at hele. Nu havde Marie måtte ligge i sengen i næsten en hel uge, fordi hun stadig blev helt svimmel, når hun kom op. Men endelig var hun helt rask og kunne springe omkring i stuen så lystigt som før. I glasskabet så der ganske nydeligt ud. Skinnende nye, stod træer, blomster, huse og skønne dukker. Men frem for alt genfandt Marie sin kære nødeknækker, der stod på anden hylde og smilede til hende med alle sine tænder. Men da hun nu, rigtig af hjertens lyst, tog sin yngling i øjesyn, blev hun pludselig helt beklemt om hjertet ved tanken om alt, hvad gudfar Drosselmeier havde fortalt. Jo bare havde været historien om nødeknækkeren og hans strid med fru Muserinke og hendes søn. Nu forstod hun, at hendes nødeknækker ikke kunne være nogen anden end den unge Drosselmeier fra Nürnberg. Gudfar Drosselmeiers tiltalende, men desværre forheksede nevø. Ti, at den kunstfærdige urmager ved Pirlipats fars hof ikke havde været nogen anden end overassessor Drosselmeier selv, det havde Marie allerede under hans fortælling ikke et øjeblik tvivlet på. Men hvorfor hjalp din onkel der ikke? Hvorfor hjalp han der ikke? Sagde Marie klynkende, da det stod klarere og klarere for hende, at det slag, hun selv havde overværet, stod om nødeknækkerens rige og krone. Var alle de andre dukker måske ikke hans underordnede, og var det ikke helt sikkert, at hofastronomens profeti var gået i opfyldelse, og den unge Drosselmeier blev konge i dukkeriget? Mens den kloge Maria rigtig tænkte over alt dette, troede hun, at nødeknækkeren og hans vasaller, som hun tiltroede liv og bevægelse, virkelig også måtte leve og bevæge sig. Sådan forholdt det sig bare ikke. I skabet var der ingen, der ikke stod stiv og ubevægelig. Men langt fra at opgive sin indre overbevisning, gav Marie fru Muserinke og hendes søn med de syv hoveder skylden for det. Det var deres heksekunstner, der stadig virkede. Men, sagde hun højt til nødeknækkeren, selvom de ikke er i stand til at bevæge dem, eller sige et ord til mig, kære herr Drosselmeier, så ved jeg dog, at de forstår mig, og ved, hvor godt jeg mener det med dem. De kan regne med min hjælp, når de har brug for den. I det mindste vil jeg bede deres onkel, der kan så meget, om at komme dem til undsætning, når det er nødvendigt. Nødeknækkeren fortræk ikke en mine, men Marie syntes, at der lød et stille suk gennem glasskabet, så at ruderne begyndte at klinge. Næsten uhørligt, men vidunderligt skønt, og det var som en lille klokkestemme sang. Maria fin, skytsengel min, jeg er jo din, Maria min. Marie følte ved den iskolde gysen, der løb gennem hende, dog en underlig fryd. Det var ved at blive aften. Dr. Stahlbaum kom ind sammen med Gudfar Drosselmeier, og det varede ikke længe, før Louise havde dækket tebordet, og nu sad hele familien og talte muntert sammen. Marie havde stilfærdigt hentet sin lille lænestol og sat sig ved Gudfar Drosselmeiers fødder. Og da der kom et øjeblik, da alle tav stille, så hun ham med sine store blå øjne lige ind i ansigtet og sagde, nu ved jeg godt, Gudfar Drosselmeier, at min nødeknækker er din nevø, den unge Drosselmeier fra Nürnberg. Prins, nej konge er han blevet, sådan som din ledsager, astronomen har forudsagt. Men du ved jo, at han ligger i åben krig med fru Muserinkes søn, den fæle musekonge.
Hvorfor hjælper du ham ikke? Marie fortalte nu igen, hvordan hele det slag var forløbet, som hun havde set, og blev ofte afbrudt af sin mors og Louises høje latter. Kun Fritz og Drosselmeier bevarede alvoren. Men hvordan får pigebarnet alt det tøjeri i hovedet, sagde faderen. Åh, sagde moderen, hun har jo en livlig fantasi. Egentlig er det kun drømme, som kom af den voldsomme sovefeber. Det er ikke sandt noget af det, sagde Fritz. Sådan nogle kryghusar er mine røde husar ikke. Så skulle jeg saftsus mig nok komme efter dem. Men med et helt mærkeligt smil tog gudfar Drosselmeier den lille Marie på skødet og sagde blidere end nogensinde. Nå da, du kære Marie, har fået mere givet end jeg og vi alle sammen. Du er, som Pirlipat, en født prinsesse, for du regerer i et rent og skønt rige. Men du må lide meget, hvis du vil tage dig af den stakkels misdannede nødeknækker, for musekongen er efter ham, hvor end han går. Men jeg kan ikke. Det er kun dig, der kan redde ham. Vær standhaftig og trofast. Hverken Marie eller nogen anden forstod, hvad Drosselmeier ville sige med disse ord, der ligefrem forekom herr Stahlbaum så besynderlige, at han tog overassessorens puls og sagde, kære ven, de har en stærk blodopstemning i hovedet. Jeg vil skrive noget op til dem. Men hans kone rystede efter ting som på hovedet og sagde stille. Jeg aner nok, hvad overassessoren mener. Men sige det med tydelige ord. Kan jeg ikke.